Vi var en tur nede i Panorama på Kulturøen for at se, hvad du kan opleve i biografen her i efterårsferien. Vi fik en snak med Lars Brun, som er biografejer, om hvad der går i biffen for tiden. Men vi starter ud med en trailer for en af de film, som du kan se her i efterårsferien. Hey Drac, Mavis tænkte, om du havde lyst til at flyve en tur? Oh. Se lige de skumlede skyer. Skatter, er du okay? Det er bare lidt svært at følge med, fordi jeg er gravid. Ja, du er... Hvad? Woohoo! Jeg skal være morfar! Hurra! Mit barnebarn! Draculas slægtens fremtid er sikret! Er du sikker på, at han er vampyr? Tjek lige det hår! Måske er han menneske? Aldrig i livet. Tak fordi du vil passe Dennis, mens vi er på ferie. Kan du huske, hvordan man laver videoopkald? Ja, ja, med telefonerne og knapperne og pinslange. Okay, nu skal vi lære den her knæk, hvordan man er et monster. Floppy, der er ikke plads. Jeg beklager. Ej, det mener jeg bare. Frank beviser os, hvordan han skræmmer mennesker. Frankenstein, må vi tage et billede? Er vi ude i en selfie? Seriøst? Åh, nej. Far, hvor er du? Vi står uden for hotellet. Det der ligner ikke hotellet. Jeg kommer hjem med det samme. Hold fast, Johnny. Nu skal vi have fart på. Hent jer. Okay, venner. Plan B. Jeg holder på. Drøn på. Det mener I ikke. Lars, det er jo efterårsferie, og her i biografen, der har I rigtig mange film på programmet. Kan du fortælle lidt om, hvad I har? Ja, vi har jo en meget bred vifte af film, altså primært familiefilm, og selvfølgelig også, kan man sige, film til et mere modent publikum, og så har vi også action. Altså, vi har selvfølgelig Far til Fire, som er, kan man sige, den store familiefilm i efterårsferien. Så har vi Hotel Transylvania 2, som jo er en pragtfuld, vidunderlig, sjov, animeret film om monstre, der bor på Draculas slot i Transylvania. Også en film for hele familien. Jeg skulle til at sige, selvom det er med Dracula, så er det er henvendt til børn. Det er en børne- og familiefilm. Og så har vi jo Inderst Inde, spiller vi stadigvæk. Inderst Inde, det er en meget, meget dejlig film. Også en børne- og en familiefilm, som handler om de følelser, vi har indeni. Det kan være vrede, det kan være glæde, det kan være skuffelse. Så på den måde er det en film, der virkelig tager børn alvorligt, og der er noget at tale om bagefter. Ja, og det er også en animationsfilm, er det ikke? Det er også en animationsfilm, og ja, det er de jo efterhånden så fantastisk dygtige til at lave, så det er nogle rigtig, rigtig gode film. Så der er lige der tre film, hvis familien vil bruge efterårsferien at vælge? Ja. Og så har vi jo The Martian, som er en film med Matt Damon, som handler om at blive efterladt på Mars og skal finde ud af, at der er rent faktisk 4 års rejse, før nogen, der kan komme og hjælpe ham. Så det er faktisk en helt fantastisk film om det at udforske Mars og rent faktisk skabe liv på Mars. Så det er en meget, meget flot film. Ja, den er også blevet rost meget af anmeldere, og så er det med en rigtig dygtig instruktør, ham Ridley Scott. Ja, nemlig. Det er Ridley Scott, som har instrueret den her film, som jo har mange rigtig store film bag sig. Og Matt Damon spiller hovedrollen helt formidabelt. Så det er også en film, jeg stærkt kan anbefale. Er der andre film nu? Det var en hel del jo. Vi har jo Robert De Niro i huset. Stadigvæk. Vi har Praktikanten, som er en feel-good movie med Robert De Niro. Så har vi jo også stadigvæk Klovn Forever, Kasper og Frank, som jo tæer sig utærligt i L.A. Så vi har et meget bredt buket af film. Og dem, du har nævnt her, de kører hele efterårsferien? De kører hele efterårsferien, det gør de. Fuldt program. Vi har jo program for første film starter kl. 11 om formiddagen, og vi går hjem, når det er omkring midnat, tror jeg. Så lange dage. Det er lange dage, spændende dage, og
i selskab med rigtig mange glade mennesker, som glæder sig til at komme i biografen. Nu er trailer til film jo lidt lange, men hvis vi skal se to trailere, hvad vil du vælge? Så vil jeg vælge The Martian med Matt Damon, og så vil jeg nok også vælge Hotel Transylvania. Skal jeg tak, fordi du vil gøre os klogere på, hvad der går. Og tak, fordi I kom. I guarantee you that at some point, everything's gonna go south on you. Ready? And you're gonna say, this is it. Ready? This is how I end. Commander, Mark is dead. We have to go now. Now you can either accept that, or you can get to work. This will come as quite a shock to my crewmates. And to NASA. And to the entire world. But I'm still alive. Surprise. Here's the rub. It's gonna be 4 years for another mission to reach me. And I'm in a hat designed to last 31 days. So I gotta make water and grow food on a planet where nothing grows. But if I can't figure out a way to make contact with NASA, none of this matters anyway. We've got an incoming message. Mein Gott. Mark Watney's still alive. Woo! In your face, Neil Armstrong. There must be some kind of way out of here. Okay, so let's do the math. I have enough food to last for 50 days. He's going to starve to death long before we can help. So I'm gonna have to science the shit out of this. He's 50 million miles away from home. He's totally alone. What the hell is he thinking right now? I am the greatest botanist on this planet. I know how to save Mark Watney. But we need the Hermes crew. We either have a high chance of killing one or a low chance of killing six. I'm not risking their lives. It's bigger than one person. No, it's not. NASA rejected the mission. So if we do this? We're talking mutiny. If anything goes wrong, we die. Do you realize how crazy this is? We had no other option. No matter what happens, tell the world, tell my family, that I never stop fighting to make it home.